Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Jeg vil gerne vise jer denne her Faf Limited Edition Quilters Kit. Det er altid nogle flotte navne. Det er simpelthen en super lækker boks med udstyr til, når du laver patchwork. Det, der er her i, er for det første en skæreplade 12x12 inch. Og den har den fordel, at den kan dreje. Og har en god måtte til at ligge her. Så det er altså en skæreplade, hvor du kan dreje, og du skal skære. Så kan du lige snurre rundt og skære på den anden led. Cirkler og vinkler er også tegnet op herpå. Og 12x12 inch. Så er der selvfølgelig en rulleskærer. Denne her. Og der er ekstra knivblade med. Så ligger der to linealer. 6x12 inch. Her i en god, kraftig kvalitet. Og med den type, der lige har en lille ru kant, det yderste stykke er en smule ru. Så når det skal glide hen over stoffet, så bliver det lige bremset, så man har godt styr på linealen. Det samme gælder på denne her 6x6 inch lineal. Også med den samme lille ru membran på bagsiden. Samtidig ligger der symaskinenåle, universalnåle 80, alt. Sammensyning er perfekt med 80'er nålen i patchworkstoffer. Og så ligger der kviltenåle, som er gode lige så snart vi får noget vat og noget fylde ind i stofferne i 75 og 90. Så alt i alt et rigtigt luksussæt. Lækkert samling i en kraftig æske, så der er styr på sagerne. Limited edition, here we go.